Jeg hedder Susanne Lindet. Jeg er 53 år, og jeg bor i Møgeltønder. Og jeg er født og opvokset herude, men har så, efter jeg blev student fra Tønder Statsskole, tog jeg videre til, jeg tog på en jordomrejse, og så kom jeg på sygeplejeskolen i Vejle, hvor jeg er sygeplejerske fra. Og i den forbindelse boede jeg i Kolding, og var også lidt i praktik ude i Give på sygehuset dengang. Og så da jeg blev uddannet sygeplejerske, flyttede jeg til Bredebro, hvor jeg var gift med en landmand. Og ham var jeg gift med i snart 25 år, men vi valgte så at gå hver til sit for 5 år siden. Jeg har arbejdet inden for sygeplejen alle årene. Jeg har været leder mange steder inden for den kommunale sektor, hvor jeg har stået for hjemmehjælp og hjemmesygepleje og plejehjem og sundhedspleje og skoletandpleje og alt, hvad der har med sundhed at gøre. Så, jeg var politiker i Bredebro, hvor jeg var opstillet for Venstre og blev valgt ind i byrådet i 2001 og var med i hele den der forberedelse af kommunesammenlægningen. Og Tønder Kommune blev jo så sammenlagt af 6 kommuner. Jeg var samtidig chef eller leder ude i Løgumkloster for den her sundhedsafdeling, og ved kommunesammenlægningen blev jeg så pleje- og omsorgschef for den sammenlagte Tønder Kommune. Skæbnen ville så, at min yngste datter, som nu er 21, men på det tidspunkt var hun 16, fik en inoperabel hjernetumor og var meget syg. Hun kunne ikke opereres, som sagt, men kom så i noget kemobehandling, som hun var i 2,5 år. Og så kunne kroppen simpelthen ikke klare mere, og selvom der stadigvæk var tumorrest, så var der ro på, og hun er så blevet fulgt med scanninger. Og så desværre sidste år, i december, fik vi at vide, at den var i aktivitet igen, og derfor er hun i kemobehandling nu igen. Hun har været lidt hjemmefra, men er kommet tilbage, fordi hun ikke kunne være på den institution, hvor hun egentlig var. Jeg flyttede så fra Bredebro der for 5 år siden, og boede sammen med Johanne de første 2,5 år på Schackenborg i Portnerboligen, hvor vi boede til leje. Og på det tidspunkt var jeg egentlig meget sikker på, at jeg skulle til Tønder by og bo. Men af hensyn til Johanne og af hensyn til stedet her, som jeg egentlig holder rigtig meget af, jeg har også boet her i mange, mange år, så valgte vi så at købe hus her, som er et stenkast faktisk fra mine forældre, som hjælper mig meget med Johanne, når jeg er til møder, fordi jeg sidder jo som sagt også i regionsrådet. Så det fungerer rigtig fint, og så har jeg sådan nogle gymnasiepiger, der kommer og er hos hende, hvor de så kan tage i biografen og på caféer og hvad sådan nogle mennesker ellers gør. Jeg er som sagt født og opvokset herude, og følte også egentlig der for 5 år siden, hvor jeg havde været væk fra byen i 25 år, at jeg ligesom kom hjem igen. Altså det var sådan mig en dejlig fornemmelse egentlig. Altså folk var blevet lidt ældre jo, selvfølgelig, men altså det var jo hej her og hej der, og lige en lille snak her, og hvordan går det, og det synes jeg faktisk er rigtig rart, og det er det, jeg holder så meget af ved at bo i denne her by, fordi vi holder øje med hinanden, og vi sådan følger med i, hvad der sker. Hvor stammer den der politiske interesse fra? Jamen det tror jeg egentlig, den gør. Jeg det hedder noget samfundsfaglig matematisk student fra Tønder Statsskole. Og det er ikke nogen hemmelighed, da jeg var på Statsskolen, der var jeg SF'er. Og stemte også SF. Jeg kommer fra en landmandsfamilie igennem mange generationer. Og de har selvfølgelig været venstre og konservative. Og min far havde også på et tidspunkt flirtet lidt med Fremskridtspartiet dengang med Mogens Glistrup og alt det der, men det er han da heldigvis blevet klogere nu. Men det gjorde i hvert fald omkring køkkenbordet. Det var sådan en gammel marsgård, jeg kommer fra, som ligger ude på et værft. Sødal hedder den. Men i det store køkken, der var der jo en gammel sådan en bænk, fordi der altid har været ansat og karler og piger. Så i det køkken er der blevet diskuteret rigtig meget politik. Så jeg tror, det er der, han stammer fra.
samtidig med min uddannelse jo. Og så gift og få børn, og så kommer jeg i skolebestyrelsen, og min eksmand der, han var med i Venstres bestyrelse der i Bredebro, og han synes ligesom, han havde gjort nok, men for at kunne komme ud af bestyrelsen, så skulle de finde en anden, der kunne komme ind. Og så mente han absolut, at jeg var den rigtige til det, og det var jeg måske også, for jeg synes det var meget. Så jeg blev så formand for Bredebro Venstre der, og blev så også stillet op og valgt ind, og jeg synes, det var rigtig spændende. Men som sagt, så da jeg blev chef for pleje- og omsorgsafdelingen, så skulle jeg jo ikke være politiker mere. Men som jeg så også fortalte dig, så flyttede jeg til Schackenborg der med min yngste datter, og det var faktisk, og jeg havde plejeorlov på det tidspunkt. Og det var egentlig meget svært for mig på den måde, at jeg havde været vant til at være i et job og være i politik, og hvor jeg skulle sådan forholde mig til mange ting. Og så lige pludselig så var det hele koncentreret om hende, og hvor jeg egentlig nok måske savnede lidt, sådan, at der skulle ske noget andet også. Så jeg meldte mig ind i borgerforeningen og kom med i bestyrelsen og sådan. Det var så den del af det. Men så Laurits Rudebæk, som var borgmester på det tidspunkt ved sidste valg, han spurgte, om ikke jeg havde lyst til at stille op til politik igen. Og det var en tanke, jeg slet ikke havde tænkt. Men hvor han sagde, og det er jo så rigtigt, at jeg skulle huske, at der er et liv efter alt det her med Johanne. Og den gik jeg så og tykkede lidt på, og jeg snakkede med venner og familie, og de sagde, jamen det skulle jeg da, og de skulle nok passe Johanne, og det skulle jeg slet ikke tænke på, og jeg skulle også tænke lidt på mig selv, og hvad jeg havde lyst til. Så jeg stiller så op i Tønder by, fordi min plan på det tidspunkt var, at jeg skulle flytte til Tønder. Og mangler meget få personlige stemmer for at blive valgt til byrådet dengang. Og det var jo ærgerligt. Men undervejs i hele den der proces, blev jeg så opfordret til at stille op til regionen også, fordi man manglede en regionsrådskandidat. Og jeg tænkte, det kunne jeg da godt, men jeg troede ikke, jeg kunne blive valgt, fordi den kandidat, vi havde fra Tønder Kommune i sidste periode, han sad på et yderste mandat, og der skal jo rigtig mange personlige stemmer til at kan komme ind i regionen. Men skæbnen ville så, at jeg havde et kanonvalg til regionen. Jeg fik 2.005 personlige stemmer. Lige så mange som borgmesteren fik i Tønder. Så det var jo bare rigtig godt. Men kommunen, der manglede så, jeg tror omkring 15 stemmer for at blive valgt. Så det var sådan lige, at jeg skulle, var det jeg skulle? Men hold da op, hvor jeg har ikke fortrudt, at jeg kom ind der, fordi det er jo min spidskompetence, sundhed. Og jeg har jo på det administrative niveau haft en del kontakt tidligere, både med amt og region. Men har jo ikke set det fra den politiske del. Men det synes jeg er rigtig spændende. Giver det dig nogle fordele, synes du, at du ligesom både har den faglige, men også den politiske erfaring med det? Det synes jeg. Altså, jeg mener, at jeg kan stille nogle andre spørgsmål, som andre lægemænd ikke kan, fordi de ikke har den faglige indsigt. Og det kan jeg dels kvære min uddannelse og min erhvervserfaring, men også meget, fordi jeg er jo rigtig meget inde i systemet med min datter, og oplever mange ting der, som også skal blive bedre. Det må jeg sige. Men man kan sige, hvilke overvejelser havde du i forbindelse med dels regionsrådet, men der er også særdeleshed første gang du stod op til valg i kommunen? Jamen, jeg synes, der var mange ting i Tønder Kommune ved sidste valg, og det synes jeg stadigvæk, som ikke er optimalt. Og et af de absolut største smertepunkter, vi har, er sagsbehandlingstider. Og mødet med borgerne, når de har brug for hjælp. Og der mener jeg, at vi som politikere skal gå ind og sætte nogle rammer og nogle mål for, hvordan vil vi have vores serviceorgan Tønder Kommune skal fungere. Og jeg ved, at de er på vej, men vi er langt fra i mål. Jeg møder rigtig mange borgere, som har ikke nogen gode oplevelser med vores kommune. Og det synes jeg ikke er i orden. Sådan skal det bare ikke være. Og der mener jeg, at vi som politikere skal sætte dagsordenen, hvordan vi vil have det. Nu har du sad også som politiker i Bredebro. Ja. Så du har faktisk også oplevet før kommunesammenlægning, og nu stiller du så op til kommunalvalg nu her, ja, som så er efter. Ja. Tror du, det har været en fordel, at man har valgt at lægge alle de her kommuner sammen? Altså, vi må sige, at nu Bredebro Kommune, det var en kommune med 4.000 indbyggere.
Og det var blevet for småt. Det var blevet for småt, fordi der er så meget lovgivning og så meget myndigheds, som de små kommuner bare ikke magtede mere. Det vi så gjorde i det vi kalder Tønder Kommune, eller næsten det vi kalder Tønder Kommune i dag, indgik vi nogle administrative samarbejdsforpligtelser. Men det oplevede jeg meget som et stort demokratisk underskud, fordi når det skulle igennem 5 byråd, inden man kunne sige, at så er det den vej, vi kører, så går der mange ting tabt, så man indirekte jo ikke kunne gå ind politisk og påvirke beslutningen, fordi at man var næsten en vej vist og sige ja, ja og ja. Der mener jeg så nu her, hvor det har fået den volumen, som det har, at der kan vi så gøre noget andet og noget mere og noget bedre, skal det være. Men når jeg så kigger på det med de regionsbriller, jeg har, og det kan jeg jo selvfølgelig ikke lade være med, at jeg sidder som næstformand i Socialudvalget, og er selvfølgelig meget omkring de handicappede og de specialiserede tilbud, må jeg desværre erkende, at der er der for meget, der er gået tabt. For mange kommuner har taget deres borgere hjem, fordi det hedder nærhedsprincippet, men det hedder ikke faglighed. Det må godt lige sætte et ord på, hvad du mener med det. Jamen det er fordi, vi har nogle grupper i vores samfund, som har brug for så specialiseret et botilbud, som en lille kommune med 40.000 ikke kan rumme. Når jeg kigger på min egen datter, som er senhjerneskadet jo, og skulle ud og finde et sted, hvor hun kunne være, jamen så har man et tilbud, man havde et plejehjemstilbud til hende ude i Højer for et år siden, hun kunne komme på. Eller hun kunne være sammen med psykisk syge ude i Løgumkloster. Og det var jo ikke det behov, hun har som 21-årig. Så fandt vi så ud af efterhånden, at der faktisk var et tilbud op i Kolding, noget Røde Kors. Og det kan være, det bliver det på sigt, men så i mellemtiden har man så oparbejdet noget i Tønder Kommune, som måske også på sigt kan blive godt, men de har jo ikke ekspertisen. Altså det tilbud, som man laver ude i Løgumkloster, jamen alle intentioner er gode, men hvor jeg igen tænker, jamen hun skal jo ikke være forsøgskanin på den måde, når der er et etableret og et godt system et andet sted, som kan dække de behov, hun har. Men situationen er jo, som den er, at hun er her, og det går faktisk rigtig fint indtil videre. Så må vi se. Nu siger du det her med, at det her med nærhedsprincippet, og mange kommuner har valgt at tage deres syge borgere hjem, eller deres borgere med særlige behov. Ja. Men der er vel også noget økonomi i det, at man trækker dem hjem? Meget. Og det er jo så også der, hvor jeg tænker, altså jeg skal ikke være sagsbehandler, jeg er en politiker. Men som mor og pårørende til en handicappet, tænker jeg, jamen lønningerne, om det er i et regionalt regi eller et kommunalt regi, er jo det samme. Det er det jo. Der, hvor jeg tror, økonomien kommer ind, det er arbejdspladser, hvor den enkelte kommune tænker, jamen hvis vi kan generere nogle arbejdspladser lokalt, så er det jo også godt for følgeerhverv osv. Men det er en gruppe her, som jeg ser i den grad er kommet i klemme efter kommunalreformen. Det er det. Da du tidligere morgen stillede op, hvad sagde du, 2001? Ja. Bredebro? Ja. Havde du ikke nogen overvejelse i forbindelse med det her lige pludselig at skifte sit relativt normale liv ud? Ikke fordi det er unormalt med politikere, men tingene bare... Jamen jeg tror, altså jeg hører jo rigtig mange, som kan brokke sig over en kommune. Mange, som kan brokke sig over, at skolen ikke er i orden. Mange, som brokker sig over, at ældreplejen ikke er i orden, og så videre, så videre. Og der har jeg altid haft den holdning, jamen hvis jeg vil ind og ændre noget, så må jeg gå ind der i et parti og fortælle, hvordan tingene de skal være, for at kan gøre noget ved det. Og hvis det er noget, jeg har det svært med, så er det brok for brokkens skyld. Altså jeg kan godt lide, at der handles på tingene. Og jeg har det sådan i livets forhold, at jeg vil gøre, hvad jeg kan. Hvis der er et eller andet, som jeg synes er forkert, så vil jeg arbejde, og jeg arbejder, jeg er stedig, og jeg bliver ved, altså. Og jeg kan også nogle gange komme til den erkendelse, jamen der er bare ikke mere at gøre, jamen så er det det. Men mange gange er der jo muligheder, hvis man ligesom forsøger.
og kommer i dialog. Kan du huske, hvordan venner og familie så reagerede på, at du dengang stillede op? Nej, jeg tror egentlig, det synes jeg egentlig ikke sådan, vi har diskuteret, men som sagt, altså jeg kommer fra en familie, og jeg kommer fra en vennekreds, hvor vi altid har diskuteret mange ting, altså mange gode snakke. Ikke fordi vi behøver at være enige, altså jeg har venner fra alle mulige politiske retninger, men vi kan bare godt lide at prøve nogle holdninger af og se, hvordan vi kan komme videre bedst muligt. Nu siger du godt nok det her med, at du vokset op i en landmandsfamilie, ja. Men at du alligevel har snus lidt til SF. Ja. Hvorfor er det valget så faldt på Venstre? Jamen, jeg blev gift med en landmand også, og igen kom ind i en landmandsfamilie, og også en politisk aktiv familie, som ligesom har været med. Og jeg må sige, at nu har jeg jo været med i Venstre i mange, mange år, også både organisatorisk og også politisk. Der føler jeg også, at jamen, der er plads til, at man kan komme med nogle holdninger, som også kan være med til at flytte måske indimellem en forudsagt politik. Jeg ved ikke, om du forstår, hvad jeg mener, men man kan godt være med til at flytte nogle ting. Og jeg er simpelthen af den overbevisning, at det er den vej, man skal for at få flyttet noget. For at det ikke skal blive brok. Altså, det skal være seriøst. Fandt du ikke det hos SF dengang? Jamen, jeg har ikke været medlem af SF. Jeg har bare stemt SF. Jamen, jeg havde en samfundsfagslærer, han er jo opstillet for Socialdemokraterne til byrådet, og har også siddet i byrådet i Tønder. Så han har da været med til at vise nogle veje, som jeg ikke har været set før, fordi jeg var fra det venstre miljø, jeg kom med. Så. Hvad er det for nogle sådan rent ideologiske ting ved Venstre, der tiltaler dig? Jamen det er, at borgeren er den bedste til at vide, hvad det er godt for den, eller for ham, eller hende. Vi havde også et slogan engang om, at pengene er bedst i borgerens lomme. Og det princip holder jeg da meget ved endnu. Ikke for, at det skal gå ud over fællesskab, for det mener jeg, altså det velfærdssamfund, vi har, det vil jeg nødig være foruden. Og det vil jeg gøre alt for, at vi skal bibeholde, fordi jeg synes, det er unikt. Altså, det er jeg meget, meget glad for, og meget stolt af, at vi har. Men hvis man så skal se som rent landspolitisk, så er det jo ikke... så har Venstre jo haft deres portion medvind. Ja. Modvind. Og modvind, ja. Og modvind, ja. Og de blev slået af Socialdemokratiet her ved sidste valg. Ja. Hvad tror du grunden var til, at danskerne fravalgte Venstre? Jamen jeg tror for det første, at der kan opstå noget metaltræthed. Altså hvor borgerne har brug for at se på nogle andre. Men når jeg tænker tilbage på mit eget parti, og hvad der gik galt der, så er jeg slet ikke i tvivl om, at det var den udmelding omkring nedlæggelse af regionerne, der gjorde forskellen. Det var slet ikke noget, der er groet i Venstres baghave, altså i organisationen. Det var noget, der vores toppolitikere gik ud og meldte ud fra den ene dag til den anden, og sagde, at nu skulle regionerne nedlægges. Og jeg har efterfølgende fundet ud af, at det var en meningsmåling, som viste, at borgerne ville af med regionen. Og så desværre tog Venstre den, som nu vil de af med regionerne. Jeg er helt sikker på, at det var den, der gjorde, at vi ikke vandt sidste valg. Det var så få stemmer til forskel på en borgerlig og en rød regering. Nu er den røde regering så også fået skudt skoene, at de faktisk kører blå. Ja, det synes jeg er fint. Men er du enig i det? Ja, det er. Altså jeg synes, mange af de reformer, de har gennemført, det er jo noget, der lå klar nærmest fra den borgerlige regering. Så fint nok. Det var jo nødvendigt, altså. Men Venstre har måske også indimellem fået skudt i skoene, at det menneskelige perspektiv indimellem går fløjten. Ja. Altså det her med for eksempel dagpengesystemet, hvis man skulle tage det for eksempel. Altså at det menneskelige der har de træder tilbage for det økonomiske. Ja, og det kan jeg være meget enig i. Altså jeg har også haft borgere, der har henvendt sig til mig, fordi de er kræftsyge, og hele tiden har den der hængende med, at de skal ud i jobafprøvningen, til trods for, at de
slet ikke kan overskue, og faktisk er meget syge. Men der har jeg da indtryk af, at det er blevet bedre. Men det var ikke godt nok. Men det er jo sådan nogle gange, det så du jo også med alt det registrering, der kom, da Venstre kom til. Man kaldte det minuttyranni, og jeg ved ikke hvad, og det var det jo også. Men det er jo nogle gange, det skal strammes op, fordi det har været for meget laissez-faire. Og så kommer man herud, og så finder man ud af, at det var måske lige, og så skal det også være tilladt at gå tilbage, uden at komme helt tilbage til, hvor tingene sejler. Og jeg tror, det er den proces, vi er i gang med. Da du oprindeligt i tidens morgen stillede op første gang, hvad var formålet med at stille op til politik? Jamen formålet, det var at være med til at bestemme, hvad der skulle ske bedst muligt for dengang Bredebro Kommune. Jeg synes egentlig, vi havde en rigtig kommune på mange områder, men selvfølgelig var der som sagt andre områder, der var for småt. Men det var jo nærdemokrati, og det var jo der, hvor man snakkede med borgerne nede hos købmanden. Og, det gør man jo ikke. Jo, du gør i lokalsamfundet nu, men jeg har indtryk af, at mange synes, at de kender ikke deres politikere mere. Altså, de kan ikke nævne navnene på dem. Og det er jo også det, vi ser i forhold til regionen. Altså, det er for langt væk på en eller anden måde. Og det, jeg så oplever, der sker, og heldigvis for det, fordi demokratiet skal jo leve, og det skal blive ved med at, så opstår der jo borgerforeninger og lokalråd, og ja, nu laver vi så den styregruppe omkring blomstrende landsby, men altså, der opstår jo heldigvis nogle andre ting, som gør, at demokratiet det så blomstrer, og vi kan hjælpe beslutningstagerne til at træffe de rigtige beslutninger. For det er jo vigtigt. Og det er faktisk lidt sjovt det der med, nu siger du med, at der opstår borgerforeninger og sådan noget. Ja. Generelt det her med frivillighed. Ja. Det er som om, at hernede sydpå især faktisk, sydvestpå, at det er simpelthen så fundamentalt, at de folk hernede, at det gør man bare. Det gør man bare, ja. Man hvor man måske ser de større byer nordpå og østpå, det ser man ikke så meget, der forventer man måske noget tilbage, altså sådan en økonomisk kompensation. Ja, det er præcis. Ja. Hvorfor er det, at det er simpelthen så naturligt for jer at lige tage en ekstra tørn? Jamen, jeg tror, det ligger simpelthen så grundlæggende i os, at altså jeg har også tidligere været håndboldtræner og aktiv i idrætsforeningen her i byen. Altså det er mange år siden, men jeg har da været det. Sådan er vi opdraget, at yde før vi nyder. Altså. Men hænger det sammen med, at man ikke forventer at få noget serveret? Ja, men det er den ene ting måske. Den anden ting er jo også meget det sociale fællesskab, der opstår ved at være i noget frivilligt. Altså jeg er også frivillig i Tønderfestivalen for eksempel. Og det ser jeg jo vældig frem til, fordi det er jo... Dels er det godt for Tønder by og Tønder Kommune, men det er jo også det fællesskab, man får på tværs i de steder, hvor vi er frivillige. Men der er bare den der forskel, ikke? Fordi I gør det bare så meget mere end selv hernede. Ja, det tror jeg, du har ret i, men det ligger nok til os. Fordi det er også idrætsforeninger alle steder, du ser mega opbakning. At hernede, altså det er bare så naturligt for jer. Ja, nu ved jeg, hvad det var, jeg ville sige. Fordi det vi så ved kommunesammenlægningen, lige præcis inden for idrætsområdet, Tønder by, det er en halv i Tønder by, som var rent kommunalt finansieret og drevet. I Bredebro, hvor jeg kom fra, der havde vi en vennekreds, eller ikke en vennekreds, men altså, hvor der blev holdt byfester og alt muligt for at hjælpe hallen. Og det samme har man i Skærbæk og i Løgumkloster og alle mulige andre. Altså, hvor Tønder by jo, ja, der er du allerede i storbyen. Og nu stiller du så op til både kommunalvalg, men også regionen nu her. Ja. Hvorfor er det, du besluttede dig for at stille op til kommunalvalg til starten med? Jamen, det var som sagt, fordi jeg synes, der var nogle ting, vi kunne gøre bedre omkring det der med sagsbehandling. Det var ligesom, fordi at, jamen, jeg kan jo godt lide at være med der, hvor det sker. Og jeg synes også, jeg har så meget at bidrage med på mange måder, både personligt, men også fagligt og erhvervsmæssigt, og hvad jeg ellers har gjort. Og jeg er i den situation, jeg er ansat til at passe min datter her. Og det gør jeg også meget gerne, men jeg har også brug for at gøre noget andet. Og det er så det, jeg er faldet over og synes er spændende. Så.
Men sådan rent tidsmæssigt. Ja. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at politik er tidskrævende. Det er det. Og nu sidder du allerede i regionsrådet, så det ved du jo masser om. Ja. Hvis du så er så heldig at blive valgt i kommunalbestyrelsen også, hvordan i alverden kan man få alt det til at hænge sammen? Jamen, jeg synes faktisk, jeg kan se, at det kunne være en rigtig stor fordel, fordi hele sundhedsområdet, det hænger jo uløseligt sammen. Altså igen, hvis jeg kigger på borgeren i centrum, og det mener jeg. Det kan godt være, at det er en floskel, men jeg mener det. I forhold til praktiserende læge, i forhold til hospitalsvæsenet, i forhold til den kommunale rehabiliterings- og pleje og omsorg. De tre ting, det hænger uløseligt sammen. Og der handler det for mig om, at vi får det gjort sådan, så borgerne ikke falder imellem to stole, som vi desværre stadigvæk ser. Vi arbejder så meget på det, men der er stadigvæk plads til forbedringer. Det er simpelthen min hensigt for at gå ind begge steder. Jeg har så også nogle kollegaer i regionsrådet allerede, som er med begge steder, og jeg hører bare, at det giver så mange fordele og så meget synergieffekt ved, at man ved, hvad der sker begge steder. Og det kan i sidste ende være godt for borgeren. Men sådan også rent sådan beslutningsmæssigt sådan noget, kan man ikke også komme lige lovligt tæt på sådan noget inhabilitet, for eksempel? Hvis du sidder i regionen, og der kommer noget derfra, hvor man bor? Nej, det synes jeg ikke. Nej. Det har jeg ikke oplevet. Det har jeg ikke. Altså jeg vil sige, sådan er det både i forhold til, når jeg er kommunalpolitiker og regionspolitiker. Altså jeg er selvfølgelig lokalområdets kvinde, og gør alt, hvad jeg kan den vej rundt. Men jeg skal heller ikke lægge skjul på, at når jeg sidder i regionsrådet, og når jeg forhåbentlig kommer til at sidde i kommunalbestyrelsen, så er jeg kandidat for hele kommunen og ser helheder. Altså det bliver man jo nødt til. Det er jo ikke sognerådspolitik, vi skal have. Fordi det fører jo ikke til noget. Altså det er vigtigt, at man kan løfte sig lidt op og se, hvad tjener kommunen bedst, eller hvad tjener regionen bedst. Kan vi godt sådan bare lige skifte mellem de der to roller? Susanne Linde, regionsrådet, Susanne Linde, kommunal. Ja, det vil jeg mene. Ja, det vil jeg mene. Nu siger du det her med, at du rigtig gerne vil kæmpe for hele kommunen. Ja. Man har jo snakket meget om, at det tager efter kommunesammenlægningen, at det her nærhedsprincip er gået lidt fløjten. Ja. At der er blevet længere til mellem borgere og politikere. Ja. Hvad synes du om det? Jamen det kan jeg godt følge, men jeg vil så sige, at den måde, som jeg agerer på som politiker i regionen lige nu, eller har gjort de her 4 år, hvor jeg har siddet, jamen det er, altså jeg skal ikke være sagsbehandler på noget niveau, men når jeg hører en borger komme til mig om et eller andet uhensigtsmæssigt i forhold til vores hospitalsvæsen, eller ventetider på skadestuen, eller uddannelse for de yngre læger, eller hvad det er, så bærer jeg den til regionen. Og får en redegørelse den vej rundt. Nogle gange kommer det på den politiske dagsorden, andre gange gøres det rent administrativt, at borgerne får at vide, hvad der er sket, og når det ikke har været hensigtsmæssigt, er der selvfølgelig også en undskyldning med. Men vi skal jo lære af de ting, der ikke er i orden. Og det er sådan, jeg ser på det. Altså, hvordan kan vi blive bedre hele tiden? Og vi skal ikke være bange for at få kritik, hverken som kommune eller som region, for det er det, vi skal blive bedre. Det er den vej, vi bliver bedre. Men tror du, det er blevet lettere for folk at forholde sig til politik, efter det er blevet til store kommuner? Altså her mener jeg for eksempel, dem der bor ude i Højer. Det tror jeg ikke. Tværtimod. Og det er nok også derfor, man oplever, at der er så lav en stemmedeltagelse. Fordi de føler ikke, at det gør en forskel, om det er mig, der sidder det, eller det er en anden. Desværre. Men jeg vil gerne gå ud og vise dem, at det gør en forskel. Og det er derfor blandt andet, jeg går ud og stemmer dørklokke sammen med Jens Nissen. Og det er derfor, jeg går ud på gaden og snakker med folk og deltager i vælgermøder og hvad det ellers er. Fordi det er altså ikke lige meget. Og som vi også snakkede om tidligere, vi har lande omkring os, hvor folk de går i krig for at få lov at stemme. Altså hvor der er diktatorisk styre, ikke? Så personligt kan jeg slet ikke forstå, at der er nogen, der kan lade være med at stemme. Det er vigtigt. Det er demokrati, og det skal vi værne om. Hvad tænker du sådan om din egen rolle? Det her med, at Tønder er jo blevet en stor kommune, og rent geografisk set også efter kommunesammenlægningen, at man bor i Møgeltønder og skal forholde sig til, hvad der sker i en helt anden ende af kommunen i Bredbro, eller hvor det nu end er.
Tror du, det bliver en nem opgave? Altså, ja, det er jo ikke noget, der er nemt nødvendigvis. Jeg vil sige, det er en udfordring. Men jeg vil så sige, at jeg kender Tønder Kommune næsten som min egen baglomme. Altså, jeg har siddet i Toftlund på Rådhuset der, da jeg var chef for pleje- og omsorgsafdelingen i Tønder. Jeg har siddet i Løgumkloster og kender den gamle Løgumkloster Kommune ud og ind. Så jeg føler egentlig, at jeg er meget godt hjemme, og Bredebro har jeg boet, og Tønder har altid været der tidligere. Så på den måde synes jeg egentlig, at jeg er på hjemmebane hele vejen rundt. Og Rømø har jeg min sommerhus, og der er jeg også tit over, så Skærbæk og alt det der, det synes jeg. Så på den måde synes jeg, at jeg har gode forudsætninger for at være Tønder Kommune. Altså. Med en god repræsentant. Ja. Ifølge dig, Susanne, hvad er det for nogle udfordringer, udover det her med sagsbehandlingstider, som Tønder Kommune står overfor i fremtiden? Jamen, vi har jo et frygtelig fraflytningsproblem hernede, og nedlæggelse af arbejdspladser. Så erhvervsudvikling er noget af det allerhøjeste på min dagsorden. Gør det lukrativt og gør det godt for alle erhvervsdrivende. Fra den lille håndværker til landmanden til de store, vi har Eko, Hartmann, Hydro. Vi kan simpelthen ikke gøre nok. Fordi jeg siger, at vi får ikke nogen bosætning her, hvis ikke vi har nogle arbejdspladser. Der er jo ikke nogen, der flytter hertil for at arbejde i Sønderborg. Det er i hvert fald de færreste. Så vi kan ikke gøre nok, tænker jeg. Og jeg ser også i forhold til erhvervsudvikling hele turismeområdet. Jeg opholder mig meget på Rømø og elsker Rømø, og siger også med de smukke farver, vi har, og hav og lys og himmel, at Skagen, det har brandet sig som kunstnernes sted. Men vi har det jo her i Tønder Kommune. Kom ud til Vadehavet. Se, hvor smukt det er, både med fugle og med farver og frisk luft. Og jamen, jeg synes, vi har en unik kommune. Og jeg tænker sådan, hvad kan vi gøre? Jeg tænker også i forhold til hele grænsehandelsproblematikken. Vi har 100.000 af biler, der suser lige forbi Tønder Kommune. Kører til Flækgaard og Kalve og hvad vi har dernede. Jeg var sammen med borgmesteren på noget Tour de Tønder, hvor vi blandt andet havde et møde med grænsekøbmændene for at høre, hvordan kan vi få noget synergieffekt af, at folk kører ned og handler der. Hvordan kan det komme Tønder by og omegn til gode? Hvad kan vi gøre fælles for at, ja, sagt lige ud, at turisterne lægger nogle penge her i vores egen også. Og det har jeg indtryk af, at der kommer noget samarbejde omkring med Handelsstandsforeningen, og der vil være noget politisk fokus på, at vi kan gøre noget. Grænsekøbmændene var meget med på, at de gerne vil være med til at lave noget for Tønder. Så der ser jeg også noget perspektiv. For de er her, folk. Rigtig mange. Vi har Sort Sol, som heldigvis er blevet en rigtig succeshistorie. Det er turister, som oftest tager en overnatning eller to her. Det er ofte det grå guld, som lægger nogle penge her. Og det er jo super. Men jeg tror, vi kan gøre meget mere. Meget mere. Nu snakker vi også det her med erhvervsudvikling og sådan noget. Ja. Er det realistisk at få både mellemstore og store virksomheder til at slå sig ned i Tønder Kommune? Altså, jeg tror ikke, vi skal satse på de store produktionsvirksomheder. Ja. Jeg tror, at det løb er kørt. Men hvis vi kan finde på noget innovation, hvis vi kan finde på noget uddannelse, kan vi finde på et eller andet. Jeg var til et vælgermøde op hos en lokal kunstner, Else Pia Ertz, op i Skærbæk, sammen med chefdesigneren fra Eko blandt andet, og borgmesteren og forskellige, som kunne fortælle nogle historier omkring Else Pia, der hun etablerede sig for 10 år siden her i kommunen. Hendes mand, han arbejder i Brasilien og i Mexico. De har før boet i Tyskland i en storby. Og han siger, at han har en time til Billund Lufthavn, og derfra rejser han ud. Og det betyder ikke noget. Hvis de havde boet på Nordsjælland, så ville han også nemt have en time til Kastrup. Så det er noget med inde i hovedet, at folk forstår, at vi er ikke længere væk end en time til en lufthavn og kan komme ud i verden.
Og det jeg vil sige i forhold til kunstneren, hvor hun er autodidakt kunstner, så vidt jeg husker, hvor hun er blevet meget, meget kendt på hendes fuglemotiver ude fra Vadehavet. Og hvor hun har hjemmesider, og hvor hun oplever folk fra Sjælland og Nordjylland, de kommer for at se, når hun åbner en udstilling, og mange gange tager en overnatning med. Altså det er jo også en industri. Altså det er noget med at få øje på, hvad der er muligheder. Og der skal vi tænke lidt ud af boksen nogle gange, tror jeg. Og så har vi også samtidig talt om, også på forbindelse med erhvervet faktisk, ja. At man ligesom kunne gøre lidt mere for infrastrukturen herude. Ja, der har jeg kæmpet meget for, at vi skulle have en motorvej. Den er jo heldigvis besluttet nu, den parallelle motorvej, men vi kan jo ikke vente på den. Altså det er jo et langt sejt træk. Men jeg tror så til gengæld også, at vi kan gøre noget ved at tage hovedvej R11 og sætte farten op nogle steder. Eller lave det, som man har i Sverige, med nogle steder, hvor man nemt kan overhale, altså hvor man har sådan 3 baner. Fordi det er afgørende. Altså, men det jeg så omvendt kan sige, det er, vi sidder jo ikke ret meget i kø her. Og hvis jeg tænker på, når jeg er rundt i regionen, hvor tit jeg sidder i kø på Fyn og på motorvejen sydpå, fra Kolding og syd, ikke? Der må man sige her, det kører jo bare. Så de fordele har vi. Det skal man heller ikke forklare. Men hvis man så også skal tænke erhvervet ind, ja. Vil ikke være en kæmpe fordel at få den her motorvej, jamen, så det kan blive lettere? Altså ingen tvivl om, at motorvejen vil være med til at skabe vækst. Det viser sig alle steder, hvor der er skabt motorvej, der kommer der virksomhed til. Helt sikkert. Men vi kan jo bare ikke blive ved med at vente på det, for det er jo et langt sejt træk. Men nu siger du, det er godkendt. Ja, men det er ikke før om 15-20 år, det kan jo igen blive udsat, ikke? Hvorfor er det tager så lang tid? Jamen, vi er jo underrepræsenteret med politikere hernede fra vores område. Vi har ikke så mange, der taler vores sag. Og det er jo, sådan er demokrati jo også, altså. Der hvor stemmerne ligger, det er jo dem mange gange, der bestemmer. Der er nogle af de politikere, jeg har talt med, som har peget på, at man godt kan føle sig lidt glemt herovre. Ja, og det er der med rette. Og det handler jo selvfølgelig også om alle de her statslige arbejdspladser, som er forsvundet herfra. Mm. Det er jo en katastrofe for vores område. Kaserner og seminarer og så videre. Men vi kan jo ikke leve af at være ked af det. Altså vi bliver nødt til at sige, jamen sådan er situationen, og hvordan kan vi så komme videre? Og vi kan selv gøre meget, men vi skal også have lidt hjælp fra vores landspolitikere. Og vi har heldigvis en super borgmester og en super regionsrådsformand, som gør alt, hvad de kan for at påvirke de steder, hvor det er muligt at påvirke. Men vi skal blive ved. Vi skal bare blive ved. Vi må ikke give op, og vi må ikke sidde tilbage og sige, det er også synd for os. For det kommer vi jo ikke videre af. Men er der bare for langt til Tønder? Ja, det er det jo for nogen inde i hovedet, ikke? Mm. Altså det er ligesom, det er længere fra Tønder til Sønderborg. Nej, omvendt fra Sønderborg til Tønder. Det så vi, da Skattecentret kom til Tønder. Som det er fra Tønder til Sønderborg. Altså, det er noget mentalt. Det tror jeg. Det tror jeg. Så nævnte du lige Rømø i sådan en forbifart. Ja. Det her havneprojekt over på Rømø, hvad synes du om det? Jeg synes, det er genialt. Jeg synes, det er genialt, fordi det ligger jo der, hvor det ligger. Mm. Og de muligheder, som det kan skabe, skal vi jo gribe. Samtidig så er det jo en stor fordel, at vi har Esbjerg så tæt på, og vi har Hamburg. Fordi det kan jo smitte lidt af på det, hvor de ikke kan tage der, det kan vi så få til Rømø. Jeg synes, det er et genialt projekt. Det jeg så har været meget ked af, og det har du sikkert også fulgt med i omkring naturfredningen, at de kan have så stor en indflydelse på at forsinke sådan et stort projekt så lang tid. Med det resultat, at det er mega store kunder, som Rømø Havn har måttet sige farvel til, for de kan ikke vente. De kan ikke blive ved med at vente. Det synes jeg er problematisk. Og jeg tænker også nogle gange med naturfredning og planlov, at måske den skal være differentieret i forhold til, hvor i Danmark vi er. Mm. Det er ikke sikkert, at planloven og naturfredningen skal være den samme i Tønder Kommune, som den skal være op ad Strandvejen på Sjælland. Altså det er jo helt forskellige udgangspunkter, vi har. Både geografisk og historisk og naturmæssigt. Så det der har jeg da tænkt vores landspolitikere, det kunne jeg da godt prøve at kigge på, om ikke det var noget der. Ja, fordi sådan et projekt på Rømø, hvad kunne det have af effekt på Tønder Kommune? Arbejdspladser,
bosætning. Følgeerhverv, der får omsætning. Altså man har nogle rapporter, der viser, at vi som minimum kan få 50 arbejdspladser. Det er da ikke at kæmpe sig af. Og lige præcis Rømø er jo et sted, som også desværre har meget fraflytning. Sådan er det jo. Men så må vi jo se, hvad er der så af muligheder, og hvad kan vi så gøre? Så jeg synes, det er fint. Men hvordan, ved du noget om, hvad udsigten er til, at der ligesom kommer skub i tingene? Altså, jeg var også der sammen med Laurits Rudebæk på det der Tour de Tønder til et møde derovre på Rømøhavn og hørte omkring de udfordringer. Og der forstod jeg her i medio november, skulle der komme en afgørelse. Den var jo meget tæt sidst, det var en formandsafgørelse. Men nu har kommunen jo så sat noget jord til rådighed, som de kan få i stedet for, som er, jeg tror, 2 eller 3 gange så stort det areal, som skulle inddæmmes. Så nu håber vi da virkelig, at det kan lykkes. Vi har brug for det. Og så med fraflytning, det nævnte du også selv. Hvorfor tror du, at folk de flytter herfra? Uddannelse og arbejdspladser. Jeg har jo selv 2 børn, der bor i København, uddanner sig og arbejder. Jamen, de er så også inden for sundhedssektoren, læge og sygeplejersker, og der er jo job nok hernede. Og jeg spørger jo også og prøver, men de har jo deres netværk derovre. Selvom hvis de skal have en lejlighed derovre, de kan jo få... De er jo inde og se på en lejlighed. Jeg kunne ikke engang finde så dyrt et hus i hele Tønder Kommune. Altså, de får jo meget mere for pengene her, ikke? Men det er ikke det, de ser på. Det gør det ikke. Men altså, hvordan skulle man få dem hjem igen? Men det spørger jeg også om. Men de kan ikke selv se det. At de synes, det er for trangt her. Karrieremulighederne er meget mindre her inden for os sundhedsvæsenet. Og sådan som det ser ud nu. Jeg håber jo den dag, de får børn, at de måske kan se, at det er godt at komme tæt på en bedstemor og så videre, ikke? Men jeg kan slet ikke få dem til at se det nu. Men hvordan skulle man få folk til at blive her så? Hvis man ikke kan få dem hjem igen, så må man vel kunne beholde dem her. Jeg tror, vi skal satse på noget uddannelse. Det skal vi. Finde på et eller andet. Det kan være noget inden for turisme, det kan være noget inden for design. Det kan være, jeg ved næsten ikke. Altså, vi skal være åbne for whatever. Jeg ser også meget vores placering i forhold til Tyskland, at vi skal forsøge at gøre noget. Udnytte det meget mere proaktivt. Og jeg ved, at vores borgmester han arbejder benhårdt på at få lavet et eller andet projekt her, som gør, at virksomheder i hele Danmark skal kontakte os her i Tønder Kommune for at komme ud på det tyske marked. Og omvendt skal det være, hvis der er nogle tyskere, som gerne vil etablere sig på det danske, at de kan gå igennem et hus næsten nede på grænsen i Tønder Kommune, og den vej rundt skabe noget arbejde også. Altså vi kan jo det tyske sprog her, vi kender jo mentaliteten. Så det ser jeg også som et udviklingspotentiale. Hvordan er samarbejdet med Tyskland? Altså, vi har det både på regionsniveau og også spædstærkt på det kommunale. Og i forhold til regionen har vi jo rigtig, rigtig gode eksempler inden for sundhedssamarbejde. Vi bruger jo Nibel, og vi bruger lægehelikopter og så videre. Men når det så er sagt, så har jeg meget indtryk af, at der er meget, der skal arbejdes for stadigvæk. Og vi nogle gange, jeg håber ikke, jeg fornærmer nogen, men nogle gange oplever vi, at den er envejs. Altså, at det er os, der vil den så gerne. Og vi er jo også et mere klemt, kan man sige, end det der mega store Tyskland, som jo har 70 millioner. Ikke? Altså, de har jo et stort marked i sig selv. Men vi skulle gerne have, at det kommer begge veje. Men vi er i dialog med Kiel på regionsniveau og har også nogle møder indimellem for at se, hvor er det, vi kan udvikle. Og jeg ved også, at kommunen har i forhold til kommunerne lige her på den anden side. Så, men det skal gødes. Kan du fortælle lidt om din personlige valgtemaer på regionens plan? Det er meget i forhold til borgerne i centrum inden for sundhedsområdet. Det er infrastruktur. Det er, altså jeg kører simpelthen gratis IT i busser og tog, og det er fordi jeg har haft nogle henvendelser fra nogle unge gymnasieelever, som altså meget foregår jo på computer i dag.
og derfor når de har en time, hvad de jo typisk har mange af vores unge, for at komme på gymnasiet eller på erhvervsskolen, hvor de er med offentlig transport, så er det jo en rigtig, rigtig god idé og en stor hjælp for dem, at de kan komme på nettet og kan lave deres lektier. Mm. Og sådan er det desværre ikke i dag. Og jeg synes bare, det burde være en selvfølge. Så er der også det her med gratis bus og togtransport. Ja, det synes jeg faktisk også er en god idé. Ja. Og jeg er glad for, at der kom et forlig på det. Ja. Men, Endte med et forlig? Ja, okay. Det gjorde det. Altså problemet var jo, at dem, der kørte med tog, ikke skulle have samme muligheder. Altså Socialdemokraterne ville jo kun have for busserne. Og det var der Venstre stod af. Og det synes jeg, det er jo med rette. Altså det skulle jo gælde for alle så. Men absolut jo, jeg synes det er fint. Men hvad er så din mærkesager på kommunal plan? Jamen det er lokalområderne, det er sagsbehandlingstiderne i kommunen som samarbejde. Det er simpelthen, det kan ikke siges nok, at vi er der. Hvem er vi til for? Altså der er jo ikke tvivl om, at politik, det kan godt være, nogen kalder det indimellem øretævernes holdeplads og så videre. Ja. Hvad tænker du så rent personligt om at nogle gange skulle være offentlig skydeskive, risikere at være offentlig skydeskive? Men jeg tror, altså så længe man med god overbevisning kan se sig selv i spejlet og sige, det her, det kan jeg stå inden for, så tror jeg egentlig, at det er okay. Men hvis jeg kommer i en situation, hvor jeg ikke kan stå inden for det, og bliver tvunget, den situation har jeg aldrig været i, men det tror jeg heller ikke, jeg ville kunne leve med. Altså jeg vil have det sådan, at jeg kan stå op hver morgen og sige, jeg gjorde, hvad jeg kunne, og jeg vil være det her bekendt. Og sådan har jeg det egentlig i alle livets forhold. Altså. Og der er jo ingen tvivl om, at sandsynligheden for, at du kommer til at skulle gå på kompromis med nogle ting, den er relativt stor. Ja. Hvad tænker du om det sådan rent også menneskeligt? Jamen, jeg er sådan meget diplomatisk af person, og jeg har det bedst ved, at vi sådan mødes i nogle kompromiser, og det synes jeg egentlig, jeg er okay til. Det synes jeg. Men jeg tror ikke, det bliver svært, det der med, hvis nu man har et eller andet, man virkelig brænder for og kæmper for, og så man måske bliver nødt til at tage forholdet. Jo, det tror jeg måske, det kan. Eller det ved det kunne, men jeg har ikke stået på den måde i situationen. Ja. Altså, fordi politik handler jo også meget om at give og tage. Altså, det er jo meget sjældent enten eller. Altså, som regel er det jo kompromiser. Og så er det jo så der, hvor man så kan komme ind bedst muligt og få sine egne ting med. Sådan internt i kommunalbestyrelsen i Tønder, hvordan er dit indtryk, at det fungerer? Altså, jeg har indtryk af, at det fungerer rigtig godt. Og jeg tror, grunden til, at det fungerer så godt, er, at vi har en borgmester, som evner samarbejdets kunst, som evner at lave brede konstitueringer, som i sig selv også er med til at skabe noget konsensus. Og det synes jeg er godt. Altså, den vej kan jeg rigtig godt lide. Hvad tror du, det betyder, at man til trods for partiforskellen rent faktisk oftest, når de store beslutninger skal tages, at det er et enigt byråd? Det synes jeg er godt. Og jeg synes, det er godt ud fra, at alle holdninger så er repræsenteret på et eller andet niveau. Det synes jeg er sundt. Det er godt for demokratiet. Og godt for borgerne. Og det vil være mit udgangspunkt, uanset om jeg er i regionen eller i kommunen. Sæt mig i borgerperspektivet. Sæt mig i den stol, borgeren er, og se, jamen, hvad vil være bedst for mig i den her situation. Altså ikke for mig som person, men for borgeren, som det her det nu handler om. Men når det er sådan, at man, som i tilfælde her i Tønder, når man har en liberal borgmester og et liberalt flertal og sådan noget, så kunne man jo egentlig bare køre los og så køre. Det kunne man, men det tror jeg ikke er sundt. Nej, hvorfor? Nej, men det er det ikke, fordi vi er forskellige, og det skal vi respektere, når vi sidder der demokratisk valgte. Men vil det ikke være lettest bare at tage en beslutning? Det kan man jo godt, når man har flertallet. Jo, men det er jo nu sådan, at vi skal jo stå for mål for vores handlinger og beslutninger hver 4 år. Og som jeg også har en kollega i regionen, der siger, jamen det er jo sådan set vores medarbejdersamtale, vores medarbejdervurdering, vi skal se her den 19. november. Det er jo borgerne, der bestemmer, om vi skal få lov at fortsætte. Og jeg tror, hvis du vil køre den
den linje, hvor du kører ren venstrepolitik, så tror jeg ikke, vi får lov at sidde ret mange perioder. Eller omvendt, hvis Socialdemokraterne vil gøre det samme. Altså, det synes jeg ikke er ordentligt. Altså, vi skal have respekt for de politiske holdninger, der er, og de beslutninger, der bliver taget. Og det er uanset, hvilken partifarve vi er. Hvad tror du det betyder for borgeren, når han eller hun kigger ind og netop ser, at det er lige flertal? Jamen, det tror jeg, det giver ro. Men det kan måske også være med til, at det giver lidt ligegyldighed. Altså, som vi også snakkede om med stemmeprocenten, der er for lavt, og når man hører og læser, hvorfor folk ikke stemmer, jamen, de synes jo, det er lige meget, om det er den ene eller den anden, der sidder. Det kan de jo på en måde godt have ret i, men på den anden måde er det skidt for demokratiet. Så. Det her med, at linjen er måske ikke så skarp, kommunalpolitisk, som de er landspolitisk. Nej. Altså, det sagde du tidligere med nuancerne. Ja. Hvordan, altså, er du enig i, at grænsen godt kan være en lille smule udslittet? Jamen, det er jeg, men som jeg også, når jeg snakker med Jens Nissen om det her, så tror jeg, vi er meget enige om målet, men vejene er ikke lige meget, om du er liberal eller om du er socialist. Og det er der forskellene ligger. Men jeg er ikke sikker på, at den enkelte borger mærker det, om det er det ene eller det andet. Det er jo meget med holdninger. Men når man siger politik, og man ser politik i fjernsynet, og sådan noget rent landspolitisk, så er det jo forbundet med en masse mudderkast, personlige angreb og sådan noget. Desværre. Det bliver præsidentvalg, og det er ikke ordentligt. Hvorfor er det ikke er sådan? Det er medierne. Jeg tror, det er medierne. Men hvorfor er det sådan, at hvorfor er det så, at I er sådan lidt relativt rolige her lokalt? Jamen, jeg tror, at alle lokale politikere går ind i det her arbejde, jeg ved det ikke, men altså for mit eget vedkommende, jeg går ind i det her arbejde for at gøre det bedst muligt for borgerne i Tønder Kommune, for at gøre det bedst muligt for borgerne i Region Syddanmark. Men jeg gør det selvfølgelig med de liberale briller på, og den holdning, som jeg nu har til, hvordan tingene skal være. Det gør jeg. Men det der mudderkast, det gider man ikke, det er vel lagt på hylden hernede? Ja, heldigvis. Kan du forstå, at der er nogen, der efterlyser lidt mere kant? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg håber, eller jeg tror da, at man går ind og kigger på, jamen, hvad er det, der er bedst for området her, og hvem har de bedste forslag og midler til, hvordan det kan blive bedre her. Det er min overbevisning. Så er det jo en hemmelighed, at Tønder Kommune, blandt rigtig mange andre, også er blevet sat på den her udkantskommune-liste. Ja, desværre. Som det så kønt hedder. Ja, nej, det er ikke kønt. Det lyder negativt. Hvad synes du om begrebet? Jamen, jeg har det skidt med det, fordi det er negativt ladet. Det er det altså, og jeg har så også hørt ham, der har opfundet begrebet, han har fortrudt det mange gange. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder og hvilken sammenhæng, men jeg har i hvert fald læst, at det var slet ikke hans intention, men det bliver misbrugt. Og det er negativt. Det er. Føler I jer selv som en del af udkantsdanmark? Nej, det gør vi ikke. Jo, altså, når du siger udkantsdanmark, og det negative, det er de der statslige arbejdspladser, som de har taget fra os. Og det er, når vi har nogle landspolitikere, der ikke forstår de problematikker, vi står i herude i forhold til planlov og natur og så videre. Men som jeg siger, vi skal blive ved, også på de interne linjer, have fat i vores landspolitikere og fortælle, hvordan de kan hjælpe os. For de skal jo vide det, for at de kan komme videre. Ikke? Hvorfor tror du, I har fået det her markat i nakken? Jamen, det er jo fraflytningen, det er billige boliger, altså hele problematikken omkring realkreditinstitutioner, som ikke vil låne penge til køb af huse herude i de mindre byer, det er jo også et stort problem. Tror du, at begrebet ligefrem fordrer tilflytningen? Nej, det tror jeg desværre ikke. Desværre ikke. Så lige her til sidst, Susanne. Hvorfor skal folk i Tønder Kommune, men ikke mindst Region Syddanmark, stemme på dig?
Jamen, fordi jeg er en engageret politiker. Jeg er en fighter, og jeg bliver ved. Og jeg gør, hvad jeg kan for, at det er godt for borgerne her. Susanne Søndergaard, for det godt valg. Tak skal du have.